Velkommen til Kaffemøllen. I dag skal jeg vise, hvordan man gør en kaffeautomat ren, sådan en gejre her. Og jeg viser det step by step. Jeg starter lige med den her. Åbner låget og sætter hakken i, og så tager jeg de her mælke- og kakaobeholder ud. Der kommer tit noget pulver ned her, som du kommer til at spilde, når du hælder pulver på. Og der er en god idé at lige tage med støvsugeren og støvsuge herinde, og måske bagefter en fugtig klud. Tag den her krumspand ud og tømmer posen. En rigtig god idé det er at putte sådan en plastikpose i, så du ikke har skidt og møg hernede og skal skylle den hver gang. En ny pose i, når du har tømt den, og så er den klar til kamp. Spildbakken kommer overskudsvand og lidt mælk og lidt kagerester. Der kan man lige tage den her, løfte låget af her og tage over i vasken og vaske med børste. Sætter man låget på igen. Sætter bakken ind. Jeg vil lige vise, hvordan man tager tragten af her. Der kommer lidt kaffekrums der. Det er vigtigt, at den er ren. Klikker ind her, løfter lidt op i den og trykker den venstre ud her. Så har du den af her. Herinde i tragten kan man lige ane, at der er lidt fint pulver. Og jo længere tid det går, så sætter der sig mere og mere pulver herinde. Og hvis der sidder en kage her, så falder det lige pludselig ned i bryggeren, eller også ned ved siden af her og griser. Hvis man tager den her af cirka en gang om ugen, og lige tørrer den med et stykke køkkenrulle, en tør klud, så er man sikker på, at den altid er ren og blank indeni, og kaffen kommer ned i kaffekammeret, hvor det skal være. Sætter den på igen, samme vej som jeg tog den af. Og jeg vrider den ind fra venstre og ind her, og sætter den lidt op der, og ud over de to pinde her. Og så sidder den sådan her. Den kan godt virke som om, den skal sidde mere fast, men det er rigtigt. Den sidder bare sådan der. Så er der mixerskålen, som vi laver kakao i og mælk. Du låser den op her, og så trækker du selve mixerskålen ud. Så findes den i 3 dele, som du tager med over i vasken. Og det bedste middel er at tage den over og skylle den under vasken, og så vaske den. Det er vigtigt, at man vasker og skyller heroppe, fordi med tiden så sætter der sig kakaorester her, og hvis de tørrer ud, så risikerer det, at de falder ned, og den stopper til, og du har en masse ballade. Vi monterer den igen, og samme måde som du tog den af, sætter du den ind på holderen her. Den skal ind på den her med studsen. Og heroppe har vi en sugebakke, hvor der kommer lidt mælkepulver og lidt kakaopulver med tiden. Det er måske en gang hver 3. måned, man renser den her, fordi der kommer ikke ret meget. Men man skal huske at gøre det. Hvis den er stoppet til, kan den ikke suge kondensen hernede, og så stopper mixeren til meget hurtigere. Jeg sætter min mixerskål ind igen. Så gør jeg sådan her, og så skubber jeg den ind på plads. Hvis ikke jeg skubber den langt nok ind, vil jeg ikke kunne låse låsen her. Den skal kunne låse. Sådan der. Så sætter jeg min slange på igen, og så er den klar. En lille ting det er, når man hælder bønner på, kan man godt komme til at tabe bønnen ned i mixerskålen. Og hvis det er sådan en halv bønne, som sidder på tværs hernede eller hernede, så er det lige meget, hvor meget man renser den her, så bliver den ved med at stoppe til. Så man skal altså huske at have slangen af en gang imellem, og lige se, at der er hul igennem. Vi sætter mælkebeholderne ind. Nu er de helt nye, de her, men de her slisker kan godt blive rigtig beskidte. Og dem kan man tage med over i vasken og vaske og sørge for, at de tørrer, inden du sætter dem på.
sammen med kakaobeholderen. Maskinen er nu klar til at køre igen.